Der var engang en gravhund og en bjørn og en gammel hejre. Og en dag så inviterede gravhunden de to andre på middag. Og gravhunden serverede middagsmaden i tre flade tallerkener. Og så satte den sig lige og spiste al middagsmaden og slikkede sig i munden og satte sig og kiggede på de to andre. Men den gamle hejre kunne slet ikke spise maden af den her flade tallerken med sine lange næber og Bjørn Knud. Jeg havde altså aldrig prøvet at spise en flad tallerken før. Så han fik det hele i næsen. Nå, men så næste dag. Så sagde den gamle hejre. I dag skal vi spise hjemme hos mig. Og så kom de hjem til den gamle hejre, og den gamle hejre serverede middagsmaden i tre høje, slanke vaser. Og så stak den gamle hejre jo lige sit lange næb ned i den høje, slanke vase, og spiste al maden og slikkede sig i munden og stillede sig og kiggede på de to andre. Men gravhunden kunne slet ikke få maden op af den her høje, slanke vase. Og Bjørn Knud, han havde altså aldrig prøvet at spise en høj, slank vase før. Så han fik det hele i støvlerne. Men så var det altså også, at Bjørn Knud fik en idé. I morgen så spiser vi hjemme hos mig. Og næste dag, så kom gravhunden og den gamle hejre hjem til Bjørn Knud. Og Bjørn Knud serverede middagsmaden i tre honningkrukker. Og gravhunden stak lige snuden ned i honningkrukken og spiste al maden og sagde tak for mad og gik hjem. Og den gamle hejre stak jo lige sit lange næb ned i honningkrukken og spiste alt maden og sagde tak for mad og gik hjem. Og Bjørn Knud stak jo også snuden ned i honningkrukken og honningen smagte jo godt, så Bjørn Knud stak hovedet endnu længere ned i honningkrukken. Det blev ved med at smage godt. Så han stak hovedet helt ned i bunden af honningkrukken. Og det var altså så det, som Bjørn Knud ikke skulle have gjort. Fordi han kunne nemlig ikke få honningkrukken af hovedet igen. Og Bjørn Knud, han begyndte at vandre omkring hele dagen med honningkrukken på hovedet. Han gik ind i alting og på tværs af motorvejen, og det var vældig ubehageligt for Bjørn Knud. Og hen under aften, så faldt han altså ned i en grusgrav og blev kværnet i en stenkværn. Og næste morgen, så bliver han kørt hen på en cementfabrik og smeltet om til en haveflise. Og hvis der er nogen af jer derhjemme i jeres have, har en behåret haveflise, så er det engang en bjørn, der hed Knud.